lad os se lidt nærmere på det her udtryk, hvor vi har et tredjegrads polynomie delt med et andengrads polynomie. Og det vil vi gerne se, om vi kan få skrevet på lidt simplere vis. Og inden vi kan splitte den her helt op i partialbrøkker, så skal vi have gjort sådan, at rangen af tælleren, eller ordenen af tælleren, af polynomiet op i tælleren, er lavere end ordenen af polynomiet ned i nævneren. Og til det kan vi bruge division af polynomier. Så det vi egentlig gerne vil have gjort, det er at tage det her udtryk, og så få skrevet som en eller anden form for et polynomie herop. Lad os bare kalde den for P0, plus, og så har vi et nyt polynomie P, delt med et andet polynomie Q. Og Q, det kan sagtens være den her størrelse hernede, men vi skal have sikret os, at rangen eller ordenen af P er mindre end ordenen af Q, fordi så kan vi lave det her med at opsplitte i partialbrøkker. Ellers kan vi ikke. Nå, hvordan kan vi gribe det an? Jo, vi kan tage de her to polynomier, så kan vi dele dem med hinanden. Så det første jeg gør, det er lige for at få renset tallene op, hvis man kan sige det sådan. Så jeg skriver 4x i tredje plus 10x plus 4, og så skal vi dele. Og så vil jeg gerne have ganget parentesen ud hernede, så det er x gange 2x, det giver 2x i anden, plus x gange 1, det giver x. Så det er altså det her regnestykke, jeg gerne vil have løst. Og der kan vi bruge den her notation, der hedder 2 gange x i anden plus x. Skrive det ind i en trappe, som man kan gøre ved normal division. Og så skal jeg have skrevet den her størrelse ind herop. Det er noget med 4 gange x i tredje plus. Og så sætter jeg et 0 ind, eller 0 x i anden ind her. Fordi så har jeg lidt ligesom reserveret pladsen til noget med x i anden. Plus 10 gange x plus 4. Sådan her. Og så skal vi ellers se, om vi kan fordele de her to ting. Og det første vi gør, det er at se på, hvor mange gange går det, vi vil dele med, op i det første led. Altså den her 4x i tredje. Og vi nøjes med at se på det største. Den største potens af x, så der er 2x i anden. Så det, der mangler fra 2x i anden op til 4x i tredje, det er 2 gange x. Og så bagefter så siger 2 gange x, gange med alt, hvad der står herover, det giver 4x i tredje. Så 2x gange 2x i anden, plus 2x gange x, plus altså den her 2x i anden. Så må jeg trække de her to dele fra hinanden. Første del, det giver 0x i tredje. Og så er 0x i anden minus 2x i anden, så det bliver minus 2x i anden. Og så kan jeg flytte den her plus 10x ned. Og så kan jeg gentage nummeret en gang til. Og så spørge, hvor mange gange går den her 2x i anden op i minus 2x i anden. Det gør den minus 1 gang. Så tager jeg minus 1, og så ganger med alt det her over og ser, hvad kommer der ud af det. Så minus 1 gange 2x i anden, det giver minus 2x i anden. Og minus 1 gange x, det giver minus x. Så er de her 2x, minus 2x i anden, minus minus 2x i anden, det giver 0 x i anden. Og så har vi 10x minus x, eller minus minus x, så det ender med at blive til plus 11x. Og så tager vi det her 4-tal ned herfra. Og så kan jeg prøve at se på, hvor mange gange går 2x i anden op i den her del. Og det gør den 0 gange, fordi vi har ikke noget med x i anden, så den kan slet ikke gå op her. Så det vi har regnet ud nu, det er, at hvis vi tager det, der stod op i tælleren til at starte med, altså det her 4x i tredje plus 10x plus 4, og vi så deler det med, at vi kunne skrive det på lidt anden vis, altså 2x i anden plus x ganget med, og så den størrelse, vi har bestemt herop, altså 2x plus 1. Og så havde vi en rest til overs, der var den her 11x plus 4.
Nogle gange vælger man så at lidt ligesom dele på begge sider med det, man havde til at starte med. Så vi egentlig også skal skrive det på den her måde med 4x i tredje plus 10x plus 4 delt med 2x i anden plus x er lige med, og så havde vi 2x plus 1 plus, og så den her brøk med 11x plus 4, og så stadigvæk 2x i anden plus x. Så nu har vi taget den her grimme brøk, vi startede med, og så har vi fået taget 2x plus 1 ud, fordi det var lige præcis så mange gange, som nævneren gik op i tælleren. Og så den rest, der var tilbage, det er så de her 11x plus 4. Det får lov til at stå en brøk for sig selv, som vi så kan lave opsplitning i partialbrøkker på. Så på den måde kan man tage et stort udtryk op i i det her udtryk, og så få reduceret det ned til noget, der er lidt lettere at håndtere. Og det er det, vi siger, når vi går fra det, der hedder en uægte polynomiumsbrøk. Polynomiumsbrøk til en ægte polynomiumsbrøk. Der var masser af plads der. Så vi ender egentlig ud med at tage den her uægte polynomiumsbrøk og splitte den op i til dels et polynomie, den her 2x plus 1, plus, og så en ægte polynomiumsbrøk efterfølgende. Og den er ægte, fordi vi har et førsteordens polynomie øverst, og vi har et andetordens polynomie nederst. Altså er ordnen af nævneren af polynomiet nævneren større end ordnen af polynomiet i tælleren.